det er jo et mærkeligt begreb. Indie, det kan jo være alt muligt. Ja. Klokken er fra Hendrup, og hvad det er. Ja. Jeg har lige forstået den genre egentlig. Jeg synes, at det bliver sat i forbindelse med rock. Med sådan en type rock. Ja. Altså, hvis der kommer nogen hen, så bare lige sige, hey, vil du have en? Ikke sådan stik dem op i hovedet på folk, men... Hvad siger, skal det være? Jeg tænkte næste gang, jeg kunne det også, som vi snakker om, op på Fjeldvejen, gør der, hvordan vi gør. Ja, tack för dem. Vi ses. Hyggelig kamp.